Velkommen i køkkenet igen. I dag der skal vi lave karbonader med risblanding, som jeg har købt her. Og der er sådan lidt forskelligt. Der er ris, og der er noget majs, og der er rød peberfrugt, der er løg og en masse andet spændende. Det er simpelthen det, jeg skal have til mine karbonader. Og hvis du kunne tænke dig at selv at lave karbonader på et tidspunkt, så er der en meget fin opskrift inde på GoCook her, som du kan hente i App Store eller i Google Play. Her er der simpelthen en opskrift trin for trin, hvor du selv kan lave dine egne karbonader. Jeg har simpelthen snydt lidt på forhånd, formet de her karbonader på forhånd. Jeg skal bare lige vende den i lidt rasp, og så skal de en tur på panden. Jeg skal starte lige med at vaske fingrene. Det gør vi som altid, når vi går i køkkenet. Og især når jeg skal røre kød, så kan jeg godt lide at have rene fingre. Så det synes jeg skal starte med. Så har jeg altså vasket mine fingre, og jeg er nu klar til at arbejde med de her to karbonader, som jeg skal til at lave. Jeg starter lige med at hælde lidt rasp heroppe i min tallerken. Så vender jeg de her karbonader her i min rasp. Efter jeg har gjort det, så har jeg en tallerken, hvor jeg lige lægger mig over på, inden de skal en tur på panden. Og man kunne også vende de her karbonader i noget æg og i rasp samtidig. Jeg står lige og holder øje med tiden, for jeg skal lige holde øje med min risblanding. Det skal cirka have en 10 minutters tid. Den risblanding, som jeg viste jer til at starte med. Jeg har nu fået vendt mine karbonader her i det her rasp her, og nu er de altså klar til at komme på panden. Så har jeg altså fundet min margarine frem her. Jeg har også fundet mælk frem, til når jeg skal lave sovs. Jeg har fundet lidt forskellige redskaber, jeg skal bruge til at vende på panden og lave min sovs. Jeg starter lige med at komme lidt fedtstof på panden her. Og der må godt komme en ordentlig klump, eller hvad man skal sige, på panden. Og det er jo selvfølgelig op til en selv, hvor meget man kommer på. Jeg tænder min pande på 3 til at starte med. I mellemtiden så gør jeg lige min gryde herover til sovsen klar. Mit margarine det er smeltet, og jeg er klar til at komme mine karbonader på panden. Så de kommer på panden, så skal de bare have et par minutter på hver side, og så indtil den er klar, og til den er stegt inde i også selvfølgelig. I mellemtiden så kan vi jo lige se til vores risblanding herovre. Det har stået og kogt i 10 minutter, så nu er det også ved at være klar.
Jeg skal nu til at også lave min sovs, så vi er klar til at kunne anrette, når karbonaderne er ved at være færdige. Jeg har i gryden her proppet margarine, som det samme jeg gjorde med min stegepande. Jeg har tændt den op, så den kan blive varm, så jeg kan proppe mit brev i. Efter jeg har proppet mit brev i, så skal der selvfølgelig også mælk i. Nu starter vi lige med at smelte det her margarine, så vi kan komme det her brev i. Så er mit margarine hernede i gryden smeltet. Det står og bobler syder hernede, så jeg hælder mit brev i. Så er der bare mælk i. Og så skal det egentlig bare lige stå og piskes igennem. Min sovs den er godt på vej til at blive en sovs, så der går lige et øjeblik, så er den også ved at være færdig, kan jeg se. Jeg slukker ned for mit blus. Og så kan man selv vurdere, om den skal være tyk, eller om den skal være tynd, eller om den skal være mindre. Det er sådan lidt, hvad man er til det. Jeg tager gryden af blusset, så den lige kan stå et ganske øjeblik. Så er min mad færdig. Jeg har hældt min risblanding op på min tallerken, og de her karbonader her, dem har jeg også lagt over på en tallerken. Så nu er jeg egentlig bare klar til at spise, og velbekomme. Nu sidder jeg altså her, og jeg skal til at spise den mad, jeg har lavet, og lad os kaste os ud i det. Vi starter lige med den karbonade, vi har lavet. Den er færdig indeni. Det vil sige, at kødet det er gennemstegt. Så smager vi lige på vores risblanding her. Det ser altså sådan her ud. Jeg skal bare sige, risene, majsene, ærterne, alt andet, det er gennemkogt. Det vil sige, det er i orden. Jeg vil bare sige tak for, at I så med her på videoen. Jeg glæder mig til, at vi ses næste gang. Fordi næste gang, der ved jeg ikke, hvad jeg skal lave, så vi må se, hvad det bliver ender ud med. Så se med næste gang, når jeg endnu en gang går i køkkenet. Nu sidder jeg altså her, og jeg skal til at spise den mad, jeg har